Jeg må absolut ikke grine af den her Minecraft-video. Og jeg har en udfordring til jer, for I skal nemlig også prøve at lade være. Jeg kommer til at reagere på nogle mega, mega sjove videoer, som altså er lavet af en anden YouTuber, der hedder NotSafe. Ja, det skal nok blive mega dumt. Lad os komme ind i det. Hey, jeg vil altså lige fortælle dig noget, før videoen går i gang. Hashtag reklame. Geeked. Måske har du hørt det en million gange før. Geeked er altså en gamingforretning, hvor du kan købe alt, du skal bruge til at starte på at game. De har altså den her mega geniale ting, som hedder månedens gaming deals, hvor du hver måned kan spare en masse penge på lige præcis det, du står og mangler. Altså, se lige alle de her billige gamingcomputere. Det finder man altså sjældent så billigt. Hvis det er noget, du kunne tænke dig at tjekke ud, så kan du altså klikke på linket nede i beskrivelsen. Fun fact. Geeked er jo tilfældigvis også der, hvor jeg har alt mit eget merchandise, så det kan I selvfølgelig også tjekke ud. Jeg må altså ikke grine i den her video. Og lige før vi starter, så vil jeg bare lige sige shoutout til ham, der hedder NotSafe på YouTube. I kan se hans kanal lige her. Det er ham her, der altså har lavet alle de her videoer, jeg reagerer på. Og det er kæmpe stor respekt til ham, fordi han er sindssygt dygtig. I hvert fald, I kan tjekke hans kanal ud også, selvfølgelig. Og skal vi så ikke bare komme i gang? Vi skal se, hvor mange gange jeg kommer til at grine. Oppe i hjørnet her over mit webcam, der kommer der til at stå, hvor mange gange jeg griner. Og så ellers har jeg ellers tre videoer, vi skal reagere på. Jeg er sikker på, at det bliver mega grineren. Okay, jeg hopper ind i første video her, og den hedder altså Wait What? Jeg ved simpelthen ikke, hvad den går ud på. 3, 2, 1. Okay, vi er i gang. Vi er i gang. Det handler altså om, at man ikke skal grine overhovedet. Bare, I kan godt skrive en kommentar, for hvor mange gange I kommer til at grine den her video. Okay, vi starter hårdt ud. Ligger også ned på... Okay, jeg ved ikke, hvad der sker her. What? Okay, Alex kommer... Åh nej. Altså, okay, altså, hvis der er nogen af jer, der ikke synes, nogen af de her ting er sjove, så er det fair nok. Det er fair nok. Altså, det her, det var dumt. Jeg har allerede første grin, og der er 13 sekunder gået i den her video. Det er mega sjovt på grund af de lydeffekter, der er sat ind og sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan høre det 100%, fordi der er nok lidt copyright på noget af det, så det kan være, at min editor lige skal lave en masse lydeffekter selv og sådan noget. Det, jeg håber i hvert fald, at I selv synes, det er sjovt. Men, okay, lad os komme ud her. Okay, han sætter Alex. Okay, jeg gror Alex sygt langt. Hvad sker der? Oh, det bliver en bro nærmest. Okay, hvad sker der for, at det der village vender sådan skråt? Altså, det er sådan diagonal, altså skråt opad. Det er ikke engang bare siden. Okay. Lad der lige vandet der, selvfølgelig kan det. Hvorfor er det her mega trippy? Det ser så sindssygt ud, det her. What? Okay, crazy der. Oh. Okay, så flyver man rundt på verden. Er det fordi verden er rundt, eller hvad? Oh, okay, nu bliver han... Oh my god. Altså, jeg kan slet ikke bevæge. Hvad sker der lige? Det er jo skørt. Oh, har grisen taget ham? Okay, han har taget grisen. Han er matchet fuldstændig. Okay, jeg skal ikke grine. Jeg skal synes, det griner det her. Jeg skal virkelig ikke grine. Det er så dumt. Okay, bliver så... Han bliver normal igen. Okay, så han skulle bare spise en gris. Han hopper ned i noget vand. Okay, hvad er det der for noget? Oh, det er pickaxe-blocks. Okay, det er faktisk mega... Hvorfor er der ikke sådan nogle blocks i Minecraft, sådan, så man kan lave blokke ud af sine pickaxes eller ud af sine tools? Det kunne være sejt. Jeg tror bare, at måske ville det være lidt forvirrende at lave sådan nogle blocks. Men altså, det kunne være ret sejt. Kunne det ikke det? Synes jeg, det kunne. Okay, han har i hvert fald tre pickaxe... Hvad? Okay, det er tre pickaxe sat sammen, og når jeg miner med dem, så spawner de blocks i stedet for at smadre. Okay, det giver ingen mening der. Okay, det er crazy. Men var det diamonds, der var deroppe? Nej, det var det. Oh, det var bare iron. Jeg tænkte, han skulle op og have fat i det der nemlig. Okay. Ej, okay, det er tageligt. Så skelettet står og skyder på mig, så tager han seriøst bare begge skelettets arme og laver om til en pickaxe. Ej, okay, det er, oh, det er mega tageligt det der. Ej, det er skørt. Han miner jern, laver det om til en iron ore chestplate. Brænder sig selv, og så bliver den til en iron chestplate normalt, og så spiser han iron chestplate, og så bliver det til jern ingots. Og så bygger han sig op med... What? Oh my god, det er skørt der. Hvad sker der? Hvad? Okay, hvordan har han taget det der? Okay, jeg brugte lige en saks til at klippe hele indermanden og fik den væk. Nu laver han en iron golem. Hvad gør han så? Beater den med det der, eller hvad? Okay. Ej, det er nummer to grin, Okay, der står to deroppe nu. Simpelthen. Ej, okay, det er altså ikke godt. Det er nogle sindssyge ting der. Hvad sker der lige? Okay, altså, og det værste er, at NotSafe her er altså blevet bedre. Jeg lavede de her videoer for noget tid siden. Okay, skørt. Men jeg lavede de her videoer for noget tid siden, og der var det altså gode videoerne. Det er endnu bedre nu. Det her, det er vanvittigt lavet. Åh, han smadrede verden. What? Hvad sker der? Okay, de kan jo samle den der op. Hvad? Okay. Og så sætter han det ind i en item frame. Og laver det om til nether. Oh my god, det er genialt det der. What? Okay, de spawner direkte ved et fortsæt. Af alle steder, han kunne bygge sig op. Han kunne seriøst, han kunne gå over til fortresset og bygge sig op af fortresset. Men han vælger at bygge sig op af lava. Hvordan kan man det? Det giver ingen mening, det der. Han kravler op af lava med stier. Okay. Der kommer blæ... Det er så cursed. En blæsterskyd med snibbold. What the hell? Hvad er det her for noget? Okay. Og nu står der bare sådan noget is der. Er de fuldstændig frosset? Okay. What? Okay, hvad sker der? What? Musikken hakker også ind, fordi det der skal... Oh my god. Okay. Okay. What? Jeg forstår ingenting af, hvad der sker. Lå den der arm stadig ned? Okay, armen ligger stadig ned. Ej, det er blevet ubåd eller noget. Ligner det ikke sådan noget, der kan bevæge sig? Ellers så kommer han til at gå ned i den der, og så... Yep, okay. Okay.
Hvor er vi henne lige nu? Oh, vi... Oh, oh my god! Okay, okay. Hvordan ryger han igennem... nej. Altså, hvorfor er det her så det er så sindssygt. Der sker bare ting hele tiden. Det er tredje grin, det der. Jeg vil gerne tage den som et grin. Okay, det er altså ikke godt. Det er virkelig godt. Oh my god. Det er måske også indflydelse af, at jeg er en del overtræt i dag. Det er ikke helt godt. Det er ikke helt godt, når man skal lave sådan en her video. Okay, hvad sker der her? Propper han dit æg ind i en ko, og så bliver det lavet om til... Hvad er det der? Er det mælk? Okay. Nu står den i det. Åh! Oh! Okay, det er sejt. Det er mega sejt. Hvad gør han nu? Han giver det til fåret, og så bliver fåret sindssygt hurtigt. Altså, okay, hvad sker der lige? Okay. Og der kommer Steve. Snupper det der mælk. Spiser det! Åh! Oh! Steve er jo mega buff. Okay, det er crazy der. Okay, det er så sejt. Hvad der sker? Jeg forstår ingenting. Okay, han tager endportalen. Hvad flyver ind i den? Kommer vi med den? Det gør vi. Let's go. Altså, det er meget nice, vi kan se alle steder, hvor Steve har været, ikke? Okay, han har allerede smadret alle de der. Har han dræbt dragen endnu? Jeg tror ikke. Jo, dragen er død. Okay, han er allerede ude derfra. Oh, der var Enderman, der lige tog portalen ud. Hold op. Oh, vi kan gå derind. Ja, okay. Så er vi allerede ved et skib. Crazy. Hvad sker der? Okay, vi er dumme, hvis vi hopper ned i den der. Nej, okay, han gør sådan der. Døde de lige dernede? Oh my god. Hvorfor er de her så smart? Hvorfor er de her så genialt? Prøv lige at overveje det. Nej, nu kommer Steve. Og så ned på talen. Okay, selvfølgelig gør han det. Selvfølgelig gør han det. Hvad sker der? Okay, vi er tilbage. Og nu er Steve bare med at spise mega meget. Jeg er så forvirret over den her video. Vi har to mere, vi skal igennem. Okay, vi er i gang. Den her er kun 5 minutter lang. Den sidste kommer til at være 8 minutter. Det er altså... Okay, vi har spist et eller andet, der gør os meget forvirret, tror jeg. Oh my god. Ej, var det 4. gang, det der. Jeg tror, det var 4. grin. Må lige se det der. Nej, må det overveje det. Åh, det er dumt. Alright, lad os fortsætte her. Nu kan I høre det ud i hvert fald. Det er da helt sikkert. Hold da op, det er også lidt højt måske for jer derude. Og måske også lidt for mig. Kan vi lige skrue det ned for det her? Sådan der. Det var lidt bedre måske. Okay, hvad sker der? Vi drikker mælk, og så kommer vi ind i en koverden. Hold op, hvad? Hvad sker der? Okay, hedder den her bare Wait What? Nej, den hedder Minecraft. Der er Minecraft 1.26 leaked version. Jeg tror ikke, det her det er Minecraft 1.26. Okay, hvad sker der? Okay, vi danser rundt med køer. Hold op, hvad? Okay, vi flyver. Det er en helikopter. Vi er i en kohelikopter. Okay, det her det er mærkeligt. Det her det er så mærkeligt. Okay, nu er vi i end. Lander ned. Alting vender på hovedet. Okay, i det mindste er Steve til at redde os. Okay. Enderdragen, det er bare en endermand, der bare basker med benen. Okay, det er super underligt. Hvad sker der for det her? Hele den her verden er så smadret. Altså, alting ser mærkeligt ud. Det ser så mærkeligt ud, det her. Okay, vi flipper rundt, og nu er vi et helt andet sted på verden. Kan vi komme ned i vandet der? Nej, okay, det var ikke vand. What? Hvor er det, vi bouncer hen? Hvad sker der? Der er creeper her. Okay, det fortsætter bare. Altså, det er så skørt, det her. Jeg aner ikke, hvad der sker. Jeg aner ikke, hvad der sker lige nu. Der var en lille fisk, der floppede rundt der. Okay. Oh, er det den der talende fisk? Det har været en meme på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en. Men jeg kan godt huske, det er en meme. Hvad sker der? Okay. Alex er her. Han får anvils på hovedet. Okay, jeg aner ikke, hvad der sker. Det her er så forvirrende. Okay, så skal jeg bare prøve at kigge med. Det her er sindssygt mærkeligt. Oh my god. Lava en opslug lige alt vandet, eller hvad? Hvad skete der? Oh my god. Okay, vi er inde i Iron Golems. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der er røde svampe. Det må være mushroomkøer, der kommer frem nu eller andet. Eller hvad? Hvad sker der? Okay, spiser den også? Hvad? Okay, det er så forvirrende at kigge på det her. Okay, vi er inde i en husverden nu. Der er huse, der lever. Det er kæmpe crops, det der. Kæmpe kolorer. Der ligger bare vildjes overalt. Altså, hvad er det her? Jeg tror ikke, der er nogen, der forstår, hvad det her det er. I hvert fald ikke lige nu. Oh my god. Hvorfor skal det være så mærkeligt? Der kommer Iron Golem. Okay, kan han gå op ad den? Det kan han. Okay, nice. Så er han oppe i næsen af villageren. Altså, hvad sker der? Ærligt talt. Okay, så kommer der en bue frem som en Totem of Undying. Så får han den bue. Skyder simpelthen en Enderman, der dør af det. Enderman kan ikke blive skudt normalt. Det er det sindssygt. Okay, det bliver lavet om. Han spiser Enderman. What? Jeg aner ikke, hvad der sker i den her. Det er max forvirrende. Okay. Nu kommer der mega mange af de der Steve frem.
Ja, altså, det er da cool nok. Jeg har ikke grinet indtil videre af den her sådan rigtig... Jo, lige starten grinede jeg, men det var super dumt. Det så super mærkeligt ud. Jeg har ikke grinet så længe nu. Okay, nu kom ind i en portal, en stigeportal. Det kan jo muligt være godt. Okay, hvad er det? Det ser mega creepy ud, det her sted, vi er nu. Okay, hvad sker der? Vi går bare rundt her, det er mega mørkt. Okay, der kommer edderkopper. De er lidt ligeglade med os. Altså, gå bare. Okay, det er meget mørkt. Sådan her. Ej, nu kommer fisken. Fisken smager sig ud. Okay. Ja, okay. Fair. Hvad er det her? Steve løb lige ind igennem blocks. Og nu løber vi på lavaen. Hvordan kan vi løbe på lava? Okay, det her, det giver ingen mening. Alex løber også på lava. Altså. Han dør, jeg hopper ned på Netherrack. Hvad? Nu kommer der sygt mange gas ned. Jeg ved ikke, hvad... Kan vi dræbe dem? Okay, det kan vi godt. Ej, det var faktisk en villager. Jeg tror, vi så syner. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker. Det her, det er så max forvirrende. Der bliver ved med at spawne flere iron golems nu. Jeg ved ikke, hvad de iron golems laver. Nej, det var ikke grin. Okay, det var ikke grin. Det var ikke grin. Okay, der er grin med at tilføje deroppe. Oh my god. Det er dumt. Det der var ikke engang, fordi jeg grinede. Jeg tror mere, jeg grinede mig selv end videoen, fordi der... Det her, det er bare forvirrende at kigge på. Der sker ikke så meget. Okay, vi er inde i en anden mærke i verden. Det ser ret sejt ud til gengæld. Det ser mega sejt ud, det her. Okay. Sætter vi en fakkel her sted? Måske. Det ville være ret cool. Okay. Var det det? Det var det! Den her, det er Caves and Cliffs opdateringen. Det er den helt gamle. Altså, Caves and Cliffs, det er jo den her opdatering, da det var, at alle de der kæmpe caves kom ud ind i Minecraft og sådan noget. Det er ret fedt. Der er sindssygt mange mobs og sådan noget. Og det er et leak på den opdatering, tror jeg. Det hedder ikke det. Nej, det hedder bare Caves and Cliffs part 1, eller part uendelig. Det lyder lidt sindssygt. Hvad sker der? Kylling på hovedet. Åh, det gør vi. Flyv langsomt. Det der, jeg synes godt, man kunne. Det kan Fortnite. Okay, fair. Jeg grinede. Et mere tilføjet. Oh my god. Men en kyllingedimension. Og det minder jo seriøst, det her. Det minder om, Hvad det hedder? Backrooms. Så åbner nu tilbage den her video. Hvordan har jeg grint så mange gange? Jeg tror, jeg er på 6. gang. Det er altså ikke helt godt. Okay. Nu er den jul. Oh, okay, det er nice. Hvorfor laver de ikke det rigtigt? Altså, så man kan lægge en båd oven i nogle firkanter, og så bliver det til dæk. Det kunne være ret cool. Okay. Det der kommer aldrig nogensinde til at ske. Det er alt for urealistisk. Okay, Enderman. Jeg griner ikke. Jeg synes ikke. Men okay, det er seriøst dumt. Endermanden har lige taget Steves tøj af. Steve, undskyld mig. Hvorfor går du i bikini? Steve går i en bikini under sit tøj. Jeg troede, Steve var drengeversionen. Kom så. Okay, en gas, der bare hiver en sniper frem og begynder at skyde. Det er skønt. Nej, han er blevet til spøgelse. Er vi blevet til spøgelse? Det er vi da. Men hvad? Vi gik ud af vores egen krop, tror jeg. Okay, man fodrer en kamel eller en dromedar eller whatever med kaktus, og så begynder den at stikke. Nice. En gris, der får gulerødder i mange vis. Okay, man fedrer den virkelig bare op. Altså, man fedrer bare den der gris op. Den skal bare blive mega tyk. Og dræber den, og så kommer der sindssygt mange bøffer. Okay, kæmpe bøffer. Okay. Hvad er det her så? Nå, jeg skal hjælpe den med at skaffe den blok, ikke? Nej, jeg kommer ikke til at grine. Oh, what? Det kaster det ordentligt hoved på dem. Flagermus, man kan ride på. Det har jeg prøvet før. Det mener jeg faktisk Hypixel havde engang. Hvor man kunne ride på flagermus. Der var ikke, hvor de fløj ind ud i lava. Hvad skal det her? Kan det som fyrværkeri? Ja, okay. Det er ret sejt. Nej, den springer i luften. Den springer i luften. Oh my god. Ja, den jagter bare simpelthen creepers. Det er lige så normalt. Creepers, de er mega bange for katte. Oh, nice skjold. Okay, ikke et skjold. Det er en... Jeg ved ikke, hvad det der er. En kugle med en masse pigge på. Hvad sker der? Han satte sig seriøst bare i den der... Nej! Åh, hvor cool! Den der effekt der, den stjæler simpelthen hans sværd og begynder at slå ham med det. Nice! Okay, hvad sker der her? Vi er flere... En phantom. Oh, man kan bruge frøen til at hive dem tilbage. Hvorfor laver de ikke det ægte? Nej, det kunne være sejt. Kom så! Okay, hvad sker der her? Bliver den ligesom en gas? Det minder lidt om... Okay, det er her meget en gas. Bare hvor den skyder med wither. En pufferfish. Okay, du er done. Du er done, mester. Den kan udvide sig lidt mere. Okay, jeg griner igen. Endnu ikke grin tilføjet, simpelthen. Ah, men altså, det er dumt det her. Det er så dumt. Okay, en papegøje. På skulderen, på den anden skulder og på... Okay, du skal have papegøje armor. Du kan flyve. Jeg ved ikke, hvorfor du kan flyve med det der. Det er da sejt nok, I guess. Hvad skal det her? Okay, kæmpe sniffernæs. Oh, den sniffer diamanter. Og så kan han bare tage diamanterne fra den. Det er genialt. Det vil jeg også have. Okay, opgraderer han så bare... Nej, han køber en hel village.
Okay, og så fordi han har solgt villagen, så kommer Indra, eller Iron Golem og dræber ham. Sindssygt. Hvad sker der her? Okay, der kommer alle mulige bomber, og det bliver lavet om til en bombe der. Ja, nice. Jamen, Village Outpost, de er bomber nu. Åh! Se, jeg har altid undret mig over det der. Hvorfor er det, de har lavet cap på, hvor små de der slimes kan blive? Ærligt. Okay, de skal jo lave cap på et tidspunkt. Men prøv lige at overveje, hvis de var en mindre end det der. Det kunne være ret sejt. Okay? En witch lige der. Jeg afbryder lige videoen kort, fordi vi skal have dagens joker på skærmen her. Og i dag der er Amanda, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvilken musik lytter Øst mest til? Svaret er selvfølgelig Arjen Brie. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt selv vil op på skærmen i næste video, skal du altså bare skrive en joke ned i kommentarfeltet. Lad os så komme videre med videoen. Så bliver droppet til Alex, og nu bliver Alex selv til en witch. Ja, en Alex witch. Ej, så bliver Alex bare dræbt. Okay, men hvad er det her? Hvad sker der? Oh, what? Okay, han tager øjnene fra en squid og giver dem til Alex. Og Alex tager dem 100% på og kigger lige... Nej. Nej, der er grin med at tilføje deroppe. Oh my god. Jeg har aldrig tænkt over, hvordan warden ville se ud med øjnene, men det er de grimmeste øjne, jeg kan give på en warden. Nej. Oh my god. Før. Den render rundt og smadrer byen nu. Okay, vi har en axolot. Eller en axolotl, eller hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvordan man siger det. Den ruller rundt. Sejt. Vi fik uld der for den der. Okay. Så får man den for uld igen. Okay, man kan få mega meget uld. Hold da op. Okay, det var meget uld. Og så siger man det. Kæmpe uldblok. What? Okay, hvor lang tid er vi tilbage her? Der er 4 minutter. Okay, det er crazy. Okay, man kan bruge den der uldblok der. Det er et hus, simpelthen. Man kan mine sig ind i den. Det er nice. Hvad har vi som det næste? Vi har en æderkop. Den stikker af. Den skal bare ikke noget af det der. Det skal den ikke. Den bruger det der som rocket power. Oh, okay. Pandaer, de er cute. Vi får den med masser af bambus. Nu bliver den tyk. Jeg vidste, den bliver mega tyk. Og nu ruller den rundt. Og dræber Steve. Nej, ruller dem alle som okay. Det var vel ikke grin, det der. Altså, jeg er ret sikker på, at det var et grin. Okay. Vi tæller den der. Jeg kommer til at grine lidt. Det er okay. Hvad sker der her? Okay, vi blæser Village Outposten væk. Nice. Hvad har vi her? Okay. Mushroom cow, hvor man der kan gro en kæmpe mushroom ovenpå. Det giver mere og mere mening. Jeg tror, det er omvendt, det her det skal fungere, at man rider på heste, og heste ikke rider på en. What? Okay, det er underligt. Okay. Den har fået en diamondfiskestang. Nice. Hvad sker der her? Kaninen? Okay, hold op, den går. Hold da op. Den flyver rundt. Bum, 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 bum. Så det. What? Okay, hvad sker der? Den laver et hul. Okay, løb. Hvad sker der? Okay, en anvils in inventory. Ja, okay. Ej, okay. Det er smadret humor der. Det er virkelig smadret. Bare give en, et æsel med sig anvils in inventory, så flyver den ned. Okay. Glow squids. Oh, så lyser den mere og mere op. Det synes jeg faktisk godt, de kunne tilføje det der. Det synes jeg ikke engang er dumt. Det synes jeg faktisk giver god mening. At man kan fodre en glow squid med mere sådan glow powder, et eller andet halløjt, så den glower mere. Og det er så... Okay, det der burde den så ikke gøre. Men det burde jo lidt gøre, sådan så det er, at man kan lyse større områder op, og eventuelt også få mobs til at brænde. Det synes jeg faktisk ikke giver nogen dårlig mening. Fiskesko! What? Okay, det er sejt. Det her er sejt. Woo! Han flyver. Okay, man skal så ikke springe i luften, vel? Vi vil lige snakke om den der hjertetransition, der lige var... Okay, det var ret sejt. Hvad sker der her? Var det den horn, der poppede ud? Jeg ved det ikke. Okay, vi skal have en diamond her. Vi trader sin diamond. Det bliver til lapis. Han skamer. Bro, skamede os lige. Hvad laver han? Og lamerne spytter sig selv væk. De skulle bare ikke være der. Okay, hvad skal der her? Vi laver en snemand. Okay. Og han kan selvfølgelig ikke lide den anden Steve der. Det kan han ikke. Okay. Han laver en kæmpe snebold. God damn. Okay. Åh nej. De begge to vil gerne have den, så nu hiver de op. Åh nej. De slås. Og kyllingen døde af at løbe ind i det. Okay. Hvordan kan man... Han dræbte skjoldet på... Hvad? Den løber væk. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Vi er stadig et eller andet minut tilbage. Okay. Det kan nu gå endnu mere galt. Jeg håber ikke, vi skal have flere grin. Okay. Ja, fair. Jeg sørger for at lade være med at grine. Jeg skal simpelthen ikke... Hvad sker der lige? Nej. What? Okay. Videre. Kom så. Nej. Zombien har fået mega lang arm. Nej. Okay, det er den nederen. Hvad har vi her? Skelet. Oh my god. Hvad sker der? Okay, isbjørn. Nice. Den er godt nok... Den er Speedy Gonzales. Speedy Gonzales isbjørn. Nice. Sindssygt. Okay. Kæmpe kyber. Okay, hvorfor bliver den ved med at bruge større?
What? Okay, det her må være den sidste. Det må være den sidste ting, der sker nu, ikke? Det er det nok, tror jeg. Den ligger sig i sengen! Oh my god. Prøv lige at overveje, at man får en drage til at ligge sig i sengen. Ej, okay, det var en counter mere deroppe. Man får dragen til at ligge sig i sengen, og så kører man den bare ind i nether i stedet for. Og så er man klar at spille. Nemt! Hvis du nåede den her video, folkens, så gå ned og smid et kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil jeg blive simpelthen så glad for. Og ellers så er der faktisk ikke så meget andet at sige end, hvis du gerne vil se mere for mig, så kan du trykke på videoen på skærmen lige herovre. Er det ikke lige her, den kommer? Okay, nu skal jeg tænke mig om. Det er noget helt andet, når jeg sidder i full cam her. Det er ikke spejlvendt. Normalt har jeg det spejlvendt, nemlig. Okay. Men I kan trykke på skærmen for at komme ind på endnu en video. Og ellers ses vi i næste video alle sammen. Hej!